Niels, det er tid til en statussnak her efter afslutningen på efterårssæsonen. Jeg tænker, at vi kører det i to dele. Først et tilbageblik, og så et lille fremkig på det, der venter i foråret. Siden du blev cheftræner, så har vi spillet 13 kampe. Og for at starte lidt med dig selv, hvis du skal sådan se tilbage. Hvordan har det egentlig været pludselig at være manden med ansvaret sådan midt i sæsonen for dig? Jo, man kan sige, da det skete, og årsagen til det skete, det, som jeg har sagt tidligere, det var jo ikke rart. Men når det så er sagt, og det er kommet på afstand, så har det jo været en rolle, som jeg har... som ligger naturligt til mig. Jeg er rolig i det, og jeg synes, at de sidste snart to måneder har været gode for FC København. Forstået på den måde, at jeg synes, vi har leveret godkendt i forhold til resultatmæssigt i forhold til de 13 kampe, som vi har skulle spille. Jeg synes, drengene har trænet godt, og jeg synes, vi har ret hurtigt fundet et godt arbejdsflow i hverdagen i vores stab, så sådan helt overordnet så er vi tilfredse med de sidste to måneder, og jeg føler mig meget tilpas i det at være cheftræner i FC København. Det er naturligt for mig. Jeg har været cheftræner i Viborg. Jeg har været cheftræner i vores talentafdeling i mange mange år, så det jeg skulle det at skulle sætte en retning, eller være med til at sætte en retning, det at skulle lede, det at skulle tage beslutninger, det at skulle samle folk op, når de skal samles op, det at skulle samarbejde, det har jeg egentlig været vant til. Og mit største bidrag i forhold til ledelse på de sidste to måneder, det har egentlig været at tage udgangspunkt i mig selv og være den, jeg er. Jeg tror godt, udgangspunkt som en dygtig leder, det er at være autentisk og stole på sig selv og på sine egne værdier, og være ærlig i det, og det er vel egentlig det vigtigste for mig. Der er nogle enkelte spillere, som har taget nogle gode skridt hen over de sidste 13 kampe, og der har det jo egentlig været, der har det været vigtigt for mig at gøre så meget som muligt for at bringe spillernes styrker i spil, uanset om man har været ung eller gammel, og bruge klasserne. Lukas på den måde, som jeg synes passer bedst til dem. At når vi har skulle få unge spillere nærmest fra den ene dag til den anden ind i startopstillingen for eksempel William Klemmen, så at have et større fokus på, jamen det er det her, du skal bidrage med, det er det her, du kan, det er det her, du er bedst til i Superligaen, og det er de styrker, som du skal bringe i spil. Så for mig, hvad kan man sige, det at tage udgangspunkt i spillernes spidskompetencer individuelt, forbragt dem i spil, men i en kollektiv kontekst. Hvis jeg skal kigge tilbage på de sidste 2,5 måneder, godt og vel, spillemæssigt, hvilken overskrift vil du så putte på det, I har præsteret, når I har et par dage her til at evaluere? Nej, men som udgangspunkt, så i forhold til resultaterne, så har vi været tilfredse med dem. Og vi har også været tilfredse med langt de fleste præstationer af de 13 kampe, vi har spillet. Sådan helt generelt, så har vi været meget tilfredse med det, vi har præsteret i parken. Vi synes, at hvis man tager de første 45 minutter væk, mine allerførste 45 minutter i parken mod AGF, hvor vi lige skulle i gang, så synes vi, at vi har langt hen ad vejen har præsteret og præsenteret os på den måde, som vi gerne vil gøre på hjemmebane foran vores fans. Det er blevet et kryds eller to for mange. Jeg kan stadigvæk ærge mig over Nordsjællands scoring i overtid, men det er, hvad det er. Men de point, vi mangler i parken, og som vi mangler sådan helt generelt, det er, og som jo er elefanten i rummet, hvis man kan sige det sådan, det er det brændte straffespark mod Midtjylland i sidste minut i parken. Så præstationerne på hjemmebane har vi været tilfreds med, men vi ville gerne have haft to point mere. Så kan man sige, og det er jo meget naturligt, at for alle fodboldholder, de er hjemme, bedre på hjemmebane, end de er på udebane. Resultatmæssigt er vi tilfredse med det, vi har leveret på udebane, men præstationerne har været mere svingende i forhold til vores topniveau. Jeg synes, vi har haft stadigvæk få dårlige perioder på udebane.
dårligste perioder, vi har haft, det er de første 20 minutter i derbyet på Brøndby Stadion, hvor vi kan tabe den kamp. Vi var decideret dårlige i vores første halvleg i pokalkampen mod Thisted. Men ellers har vores bundniveau stadigvæk været højt, blandt andet i Aarhus, men også i Randers. Men vi har haft sværere ved at være lige så vedholdende i forhold til vores presintensitet og i forhold til at være rolige på bolden, når modstanderen har forsøgt at stresse. Så det er noget af det, vi gerne vil forsøge at gøre bedre, det er at ramme flere af de sekvenser og perioder, som vi har været gode til at gøre i parken, og gøre det på udebane også, fordi der er jo 3 point på spil i alle de kampe, vi spiller, uanset om det er i København eller i Jylland. Hvad har du været mest tilfreds med? Hvad har jeg været mest tilfreds med? Det er den måde, vi har håndteret den svære situation, som vi kom i, hvor at vi mistede nogle nøglespillere, nærmest fra den ene uge til den anden, en 5 stykker. Og både Sega, Bøjlesen, Corner, Vafro, Falk ville klæde et FC København. Men det har ikke været så meget det, at vi har skulle miste ham eller ham fra kamp til kamp. Det har mere været det, at vi ikke har kunne rotere på det antal af spillere, som der har været nødvendigt i det her program. Og der må jeg bare sige, at der synes jeg, at der er nogle spillere, der har løftet sig, og jeg synes, der er nogle spillere, der har... Altså, jeg tror, Lukas har spillet more or less samtlige minutter. Kuchulava har spillet med en dårlig ankel. Og der er meget til. Klasen har spillet med høj kvalitet i ekstremt mange minutter også. Jeg synes, der er nogle af de erfarne spillere, som måske har fået fortjent nogle små tæsk tidligere. Jeg synes, de har løftet sig og taget et enormt ansvar for, at vi har kunne komme godt igennem den her hårde periode. Og så er jeg ekstremt tilfreds med den måde, som at vi som spillergruppe, stab, som hold, har formået at få bragt unge spillere trygt igennem den her periode også, hvor de har haft mulighed for at bringe deres styrker i spil i en, hvad kan man sige, tryg kontekst, hvor at erfarne spillere og stab har taget sig godt af dem. Og en klem nærmest fra den ene dag til den anden, men også en Elias, en Havkon, en Valdemar. Men jeg synes simpelthen, de har lagt på, og jeg synes, de er et bedre sted i dag, end de var for 4-6 uger siden. Og det skal de selvfølgelig have stor ros for, de unge spillere, og det må man jo så også sige, det har de så sandelig også fået, både internt og eksternt. Men jeg synes også, det er vigtigt at rose den gamle garde, som har været omkring dem. Både dem, der har spillet, de 3 spillere, jeg lige nævnte før, men også de spillere, Sega, Bøjle, Falk, Corner, som har været ude med skader. De har også, selvom de ikke har været på banen så meget, så har de også bidraget godt til, at de unge gutter har kunne gå ind og præstere optimalt. Vi er blevet svært hold igen at slå. Altså, vi er svære at vinde over, specielt nationalt. Vi har tabt 2 af de sidste 13 kampe, og det har været til verdens bedste klubhold på udebane, hvor vi var chanceløse, og så var det efter en fornuftig præstation i Sevilla. Så vi er tilfredse med, at vi er blevet et hold, der er svære at skabe store chancer imod. Vi er blevet et hold, som er svære at afslutte imod. Og vi er også tilfredse med, at vi igen, specielt i parken, er blevet bedre til at holde bolden længere tid ad gangen væk fra vores eget mål. Og det er ligesom det, der er bread and butter, eller har været det i den her periode, når man skal gå ind og stabilisere. Så det, vi har været tilfredse med, det er jo, at vi er et hold, som har været ekstremt vanskeligt at slå igen. Og det skal vi også være fremadrettet. Og så må vi lægge yderligere på derfra. Selvom, som du siger, det har været svære omstændigheder, travlt kampprogram, ikke så meget tid på træningsbanen, er der så et eller andet sted, du vil sætte foden ned og sige, det her er du decideret utilfreds med? Jeg synes, i starten under mig, der havde vi svært ved at eksekvere et forholdsvis stort spilovertag til at skabe klare chancer. Det synes jeg, de sidste 3 uger er blevet markant bedre. Vi skaber flere og flere store chancer. Og hvis vi skal være utilfredse med noget, så må det være, at vi ikke har scoret, altså, vi ikke har scoret flere mål. Altså, vi har brændt mange chancer. Og prikken over yder er vel det berømte straffespark i sidste minut mod Midtjylland på hjemmebane. Og det er noget, vi skal gøre bedre, for det handler ikke om held eller uheld. Og personligt synes jeg også, der bliver brændt for mange chancer
til træning. Så vi kan jo starte med at sparke den i kassen, når vi træner, uanset hvilken øvelse vi er i. Så hvad kan man sige, det er at eksekvere bedre på i afslutningsmomentet på de muligheder, vi har. Det synes jeg ikke har været tilfredsstillende. Og ellers så for mig så handler det om at vende lidt tilbage til det, jeg har sagt tidligere. Det er, at vi skal være lidt mere vedholdende i vores udtryk, når vi spiller væk fra parken. Det har ikke været dårligt, men det har ikke været på samme høje niveau som i vores hjemmekamp. Vores bedste udekamp er faktisk den, vi taber 3-0 i Sevilla, hvor vi gør rigtig mange af de ting, som jeg gerne vil have, at spillerne skal gå ud og gøre.